Hej. I dag har jeg modtaget en pakke, som I nok kan se. Og det indeholder nogle beats, som jeg ikke vil sige helt hvad er nogle. Jo, det er nogle wireless. Beats wireless. Ikke det der studio der, men wireless. Bare normalt. Og det er mit første par beats nogensinde. Jeg har lige haft konfirmation, og derfor har jeg fået råd til dem her. Og noget softwareudstyr, som også kommer på et tidspunkt. Jeg ved ikke hvornår, men det gør det altså. Så jeg tænkte, hvis jeg pakke den her op, den der koster 1750 cirka. Det er en pæn stor pakke, synes jeg, i forhold til mit skrivebord. Så jeg tænker, jeg skal lige se. Okay, den kan koste 2 sekunder. Sådan der. Så åbner vi lige her først. Sådan. Væk med den. Og så med skrænderen. Eller fodder om skrænderen. Går det igen. Okay. Jeg glæder mig rigtig meget til at få den her, men jeg har ikke ventet ret lang tid, fordi Coolshop det er jo dansk, og der er 1 til 2 dages fragt, så jeg bestilte dem i søndags, og så er de jo så begyndt at sende dem fra mandag af. Og det er tirsdag i dag, så det går rimelig stærkt. Så fik jeg dem her kl. 11 i morges med posten. Og de er hvide beats. Derfor er der sådan nogle her, som jeg ikke kunne punktere åbenbart nu. Den her her. Her har vi. Lad os se, det kan jeg lige tage kameraet. Her har vi den. Helt tilbage. Sådan. Stiller vi lige herovre. Læg mig. Så kan jeg lige sætte den her. Det er faktisk rimelig tung. Der. Men her har vi den. Beats Wireless. Med Bluetooth. Og man kan se, det er den nye edition, ikke den med monster. Jeg har set mange YouTube-videoer, de siger, at man skal kigge efter det her op. Og der skal være skåret, og så skal der være den her. Og så skal der ikke stå monster hernede, og det gør der til siden heller ikke. Så. Ja, men lad os få åbnet den her, så jeg skal faktisk lige have fat i kniven igen. Så skal vi lige op her i toppen. Det burde være nok sådan. Okay, der. Vi kører rundt det. Men altså, det er et dyrt headset, for at sige det sådan. Altså, du kan nok godt få nogle headsets med bedre lydkvalitet og det, men jeg synes bare Beats, de ser bare generelt fede ud. De ser bare så fede ud, og der skulle være god lyd i, så. Men du kan godt få nogle, der er bedre til mindre penge, men Beats, det er jo også et mærke, du betaler for, så prøv lige at skubbe den ud af kassen her. Så vi kan ud med sig. Sådan, så stiller vi lige den her over. Og så skal vi også lige se, hvordan den her rundt. Okay. Så her har vi The Beast of Beats. Så vi skal åbne den her. Kom så. Lad os fjerne lige kniven her. Ja, ud med sig. Sådan der. Her har vi det. Her er mine Beats høretelefoner, og her har vi. Den er ikke nem at åbne. Velko. Go. Det er sgu da ikke nemt det her. Den glider bare helt vildt. Sådan der. Jeg er bange for at jeg ikke kan åbne. Det har været træls. Men den er sådan lidt fucked up. Kan jeg se. Prøv lige at få den ned igen. Sådan der. Og der fører 3 kabler med, kan jeg se. Jeg prøver lige at tage en ud af gangen. Det her, det er det kabel med op og ned volumen her. Og noget der også, det ved jeg ikke hvad er. Det er det kabel, jeg nok kommer til at bruge, når jeg ikke kører dem trådløst. Så er det her, som er det samme, bare uden den der lydting der. Hvorfor gider det ikke fokusere, det var så træls nu. Og så har vi det fede opladekabel her, hvor der ikke står mønster på, eller monster, ikke mønster. Men kun Beats. Og de har selv puttet rød ind i der, inde i USB-stikket. Eller mini
USB. Så det er vældig fint. Det lader vi lige ligge der. Så kameraet lige fokusere lidt igen. Så har vi noget manual her. Så er det helt vildt så meget den her kasse. Den her cleaning claw ting her, den er også fuldstændig fucked up. Så det er jo bare en klud man tager af med, så den ligger jo lige der. Og så putter vi med nu. Jo, vi kan godt lide hurtigt til manualen, det kan vi sgu godt. Kan vi det? Gider vi det? Ja, det gør vi. Så skål. Det kan godt være, at jeg bare skulle skåre den op, men nu piller vi den lige så stille af, så vi ikke ødelægger noget. Så vi har en flot dame herude på, men jeg tror det er det produktkatalog, ja det er det også. Og der er alt muligt med de forskellige. Nu ringer min telefon, tror jeg. Ja, det gør den. Så har vi et Beats sticker, altså sådan et klistermærke. Og det ved jeg ikke hvad, og det ved jeg heller ikke hvad. Og det her, det er trådløs guiden, altså hvordan det virker. Så fint. Men skal vi ikke move on to the headset itself? Det tungt. Så pakker vi lige den her flotte kasse sammen igen lige hurtigt. Så der var sejt, bitch. Så passer noget lys, så det må egentlig godt gå rigtig væk. Godt, vi bruger lige den her kasse her nu. Man kan se, det er en rigtig flot kasse. Den er godt nok ikke hård eller noget, det er bare sådan. Så, men den burde beskytte. Den skulle beskytte. Så har vi The Beats by Dre. Og de er faktisk lidt kolde. Nej, sådan. Okay. I ved, hold kæft, det er lækkert det her. Fuck, det er lækkert. Og det er bare mega blød her. Det er nice. Så der er Beats by Dre der. Og Beats Wireless der. Kan I se det? Der. Yes. Godt så. Og så kan man, så er der mikrofonen der. Og til at putte ledningen i der. Til når du ikke går trådløs. Så, men lad os lige tage dem her af. Lad mig tage dem her af. I kan ikke rigtig gøre noget. I sidder bare der bag skærmen og ligner en tåber. Nice. Sådan. Her har vi tænd. Nu skal vi prøve. Sådan. Og har vi så volume up og volume down og skift sang og play and pause. Flot engelsk. Så tager vi lidt den her. Smukt logo. Har vi logoet der? Og lige lidt. Smukt. Så ja. Jeg vil lige prøve at teste dem, og så vil jeg lave et review på dem bagefter. Så man vi kan lige se, det er rigtig fed skumpe med herinde. Rigtig flot ind i der logo der. Kan I se? Der. Så og de har altså en vægt. Jeg troede de var meget lette. Jeg forstår ikke folk, der siger, at de ikke vejer noget. Det synes jeg, de gør. Jeg synes, de vejer nok. I hvert fald noget. Så men tak fordi I så med. Husk at like, hvis I nej, bare lad være med det. Sikkert. Ja, hej.